Nogle personer, der lever med type 2-diabetes, har en meget lav risiko for at udvikle hjertekarsygdom og blodpropper, mens andre har en høj risiko. Det varierer fra person til person. Hvis du er i lav risiko, kan du måske trappe ned i medicin. Omvendt kan mere medicin og et målrettet behandlingsforløb måske forebygge blodpropper, hvis du er i høj risiko. Med en hjerte-CT-scanning er det muligt at skelne mellem personer uden tegn på hjertesygdom og personer med begyndende hjertesygdom. Vi vil derfor gerne høre dig, om du kunne være interesseret i at modtage sådan en scanning. Og hvorfor kunne du i så fald være interesseret? Din mening betyder meget for os og kan være med til at fremme behandling af hjertekarsygdomme. For dig og for andre med type 2-diabetes. Om cirka en måned vil vi igen kontakte dig for at spørge, om du vil deltage i en videnskabelig undersøgelse, hvor der foretages hjerte-CT-scanning. Vi håber, du har 2 minutter til at besvare spørgeskemaet.